tager vi til militærstævne. Bjerringbro Rideklub. Og Sofia skal starte CNC P80. Det ser så godt ud, det her. Det er super dejligt. Nu er det, jeg skal tie stille. Det er svært. Godt. Flot, Sofie. Fint. Ja, det er dejligt. Nu ser hun godt ud, Matic. Nu ser det flot ud. Godt. Godt. Fint. Hov. Flot, Sofie. Flot skridt. Og gradvis væk. Kom, nu må du ikke snyde, Matic. Fint. Godt, Sofie. Godt reddet. Super fint reddet. Der kommer galoppen. Nu krydser vi fingre. Godt. Ja, nydeligt. Super fint. Super fint. Det ligner en vinder, det her. Flot. Fint. Kom. Skide godt. Smil. Hvor er de dygtige.